bliver det altså til en foreløbig 1-1-stilling. Peter Møller, skal han gøre det? Scoring af Peter Møller, nummer 32, som de jo nok havde ham herinde i parken. Scorer det, der meget vel kan gå hen og blive årets mål, og farmspillerne er utrolig skuffet. Mens FC København redder æren i absolut sidste sekund på et dommedagsdrøn af Peter Møller. Banker den op i krydset fra 25 meters afstand, og viser han altså sit dræberinstinkt, Peter Møller. Lad os lige tage et kig på Peter Møllers dommedagsdrøn. Her kommer det. Værsgo. Fra en 20-25 meter. Direkte op i krogen og bringer glæde på ned og se, gør han Peter Møller. Det er stensikkert. Det her, det var nok det bedste, jeg nogensinde lavede.